Det hele startede på mit kontor. Nu siger jeg kontor, men landet ligger ikke som du tror. Jeg er ikke papirnusser. Snushagen kalder de mig. Jeg lever af at stikke snuden i andre sager. Det var en helt almindelig arbejdsdag. Jeg havde drukket tæt siden klokken 9. Så ja, det var en helt almindelig arbejdsdag. Bortset fra én ting, der var lige ved at ske. Jeg havde arbejde at gøre. Hallo, det er Morten Severin. Hvad kan jeg betjene herskaberne med? Hallo? Det er Susan Himmelblau. Jeg har et problem. Måske kan du hjælpe mig. Sig frem. Min mand ser ud til at have noget kørende med sin sekretær. Uha. Interessant. Skal jeg skygge ham? Nej, du skal dræbe ham. Det er jo det, du får dine penge for. Dræbe ham? Jeg er privatdetektiv, ikke lejemorder. Okay, så er det forkert nummer. Hej, hej. Jeg stikker gerne snuden i andre sager, som sagt. Men det burde man nok gøre gratis denne gang, da en mands liv var på spil. Men nej, jeg er kun til salg. Jeg skulle lige til at skænke mig en stille uso til, da jeg hørte telefonen kime endnu en gang. Fanden nu igen. Hallo? Goddag, jeg er det Morten Severin, privatdetektiv. Kan jeg ikke løbe fra? Jeg har brug for at skygge mit ærkefjende, du, The Layer Cake. Mit navn er Wath Data. Sig frem. Jeg har haft en udstående mere end længe. Han har troet med at myrke mig og strengt smætter mit nervesystem. Aha, hvordan kender jeg ham? Emil for løbeagtig hat. Kun én mand er dårlig nok smag til at gå med den, som regel kopper og slips. Jeg er på sengen. Klokken 16:30. Han er ikke gift. Makrelguff på køkkenbordet. Klokken 17:30. Ingen hjemme. Må have gået, mens jeg fik en lur. Lurer du på mig, Morten? Hvem har hyret dig? Jeg røber aldrig min kunders identitet. Så må jeg jo tæve det ud af dig. Så fortæller jeg det hele. Men i køkkenet, jeg laver kaffe. Og så lavede han kaffe. Han lavede kaffe. Han lavede meget, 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 meget kaffe. Han lavede kaffe med det samme. Og så røg kaffen igennem filteret. Ja, den gjorde. Og så var der kaffe. Kaffe, kaffe, kaffe. Kaffe, kaffe, kaffe. Der var kaffe hele dagen lang. Og han lavede kaffe til Morten Severin, fordi kaffen skulle være god og fin. Og så
var de i gang med at lave kaffe. Kaffe, kaffe, kaffe hele dagen lang. Kaffe, kaffe, kaffe til en yndlingssang. Kaffe, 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 det er min yndlingssang. Kaffe, det er så fantastisk. Og så var der kaffe, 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 kaffe. Der var kaffe, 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 kaffe. Yeah! Okay, Varth har været ude efter mig lige siden han kom til den her planet. Hvad? Er han et rumvæsen eller hyr? Præcis. Fra planeten kendt som den planet, der ligger 300 milliarder lysår væk, kaldet XYZ-million. X. Jeg har en sjældent blodsygdom, der gør, at jeg må drikke rumvæsenblod for at overleve. Og så strikker jeg så svætter af deres nervesystem bagefter. Strikket af rumvæsen nervesystem. Er det også blodsygdommen, der gør det? Er du skal det? Nej, det er bare for sjov. Men nu må jeg destruere dig for at undgå, at min hemmelighed kommer ud. Jeg vidste jeg, at Luther enten var 200% retarderet, eller også talte han sand. Jeg vurderede situationen lidt for længe med min indre dialog, og pludselig blev jeg ramt af et hammerslag i nakken. Lyset gik ud, og jeg fulgte efter. Jeg sad der i mørket, tænkte jeg hverken på min gamle mor med psoriasis, min far med dårlig ånde, eller min lillebror med utrolig mange fodvorter. For den sags skyld heller ikke på min onkels helbred, eller nogen som helst andres helbred. For eksempel min fætter, han har hemorrider, men jeg tænkte ikke over det. Jeg tænkte kun på at redde mig selv. Kun mig selv. Og ingen andre. Da jeg vågnede, var jeg i et tomt varehus. Fuldstændig tomt. Det eneste, der lyste op, var en svingende 40 watts pære fra loftet. Pludselig så jeg, hvad der lignede et rumvæsen. Han kom til syne ganske langsomt. Jeg er Wax Data. Hør mig brøle. Du kan lide min fælde. Hvad? Jeg og Luther er sammensvorne. Jeg lukkede dig ud til ham, og så klappede fælden. Så en vægstriksvælder af dit nervesystem. Nej, det er jeg. Det er højeste mod til min planet. Altså på planeten kendt til planeten, der går under navnet YX-2003-X. Lysår væk X. Nu slår jeg dig ihjel. La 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 na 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 la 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 he be te de pe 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 pa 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 pa. Til gengæld kan vi anholde Morten for forstyrrelse af privatlivets fred. Hvad? Du lurede på Luther Layercake. Det er mod loven. Du må overnatte Jørgen Arsten. Livet vil ikke briste dit hjerte. Du er kørt over med en damptrummel. Måske er der en pointe med min historie. Måske ikke.